Det er Dansk Gaming her, og i dag skal vi spille på WCS Afsnit 60 med Malte. Han har ikke nogen YouTube-kanal i dag, men det kunne være fedt at finde mig alligevel. Men det kan han godt lave. Malte, du behøver ikke være stille. Bare snak normalt. Bare snak normalt. Det er en ganske normal video. Jeg har electric smoker. Nej, det er fordi man skal ikke særlig højt op, før man får electric smoker. Hvad skal man skrive herinde? WVS? Nej, WCS og så 6-1. Den er nemlig ikke særlig højt op. Hvordan? Det der, jeg har skrevet. Nej, ikke udråbstegn. Wow, jeg har for mange racer, hvis ikke jeg havde det i forvejen. Hvad så nu, jeg har alle racer? Har du? Sej. Hvad hedder den der race der? Er det 6'eren, og så er det all races, eller hvad for en er det, jeg skal tage? All races, eller hvad fuck man kan kalde det. Og så er det 9 næste. Indtil du finder electric smoker. Åh, fuck! Jeg har alle, man kan få. Ej, seriøst, tager du? Okay, jeg mangler 2 sider. Okay. Elektrisk smoker. Den har du. Nico, shut the fuck up. Den har jeg fuld level. Hvad sider er det på? Prøv at tælle. Hvad er det lige to? Jeg prøver at tælle. Why should I shut the fuck up? Det er 7 eller 6 eller 8. Sorry, shut the You just so Er det dansker? Så er det den øverste. Nej, slet ikke. Jeg er engelsk. Okay. Har du hørt Undead at nu? Hører du dansker? Ja. Begynder at tjekke dansk gaming. Det er fandme godt. Hvad fuck sker der for din mic? Det ved jeg ikke. Nico, luk for røven. Hvorfor skal jeg lidt røv? Fordi din mic, den larmer som en fucking helvede. Skal jeg løfte røret? Nej. Stop med den der bøssestemme. Kæft, du er dårlig, Nico. Det var træls. Jeg er god. Det gør jeg også. Må jeg se, hvor fuck er det nu hen? Hey, vil du med til camp? Jeg har bomben, hvor kom hen? Ud over kanten med dose. Kom i camper. Ej, jeg tror, det er en ret kedelig video, så. Ja. Ja. Nick, du hacker. Nico. Og vi har begge to races, så det kan godt lidt larme mig, men jeg er ret til det lavet. Ja. Og jeg har bomben. Det passer perfekt det her, mand. Smoke dope every day. Hvordan gør du det der, Nico? Det der. Nej, det der, du siger med mig. Det har jeg ved det ikke. Det er forskelligt, hvordan det bliver. Vi går all ind igennem teleporten, så de fucking ikke regner det. Nej, det er dårligt, fordi i byggerassen, der kan man smadre på shot. What? Der er skød på mig, der var
elektrisk smukkere. Tror jeg. Det mener jeg faktisk godt. Fordi jeg fik for langt, og der har jeg ikke klart. Jeg var der ikke en smoker. Var det ikke Pondit? Så jeg bare, så er jeg ikke til, jeg skulle skifte. Så kom jeg med min, så skiftede jeg. Var det ikke på... Var det Gondit? Nico hacker! Nico, du hacker, og jeg har beviser på det. Sig lige, hvad han siger, før jeg mødte ham. Jeg har mødt ham, jeg kan ikke høre, hvad han siger. Ja, jeg har også mødt ham, så det er lidt dumt, vi så snakker til ham, synes jeg. Jeg kan ikke høre en skid, hvad han siger. Jeg tænker, det er fucking smart. Men vi kan skrive til ham. Ui. Der er en til. Man skal ikke kømme dig. Easy, mand. Så den går, når man fucker med mad. Det er okay. Det går hen til at flamer mig lige nu, men det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Men er det Lars snart? Nej, det tror jeg ikke. Det er et mega godt navn. Yndlingsnavn. Hvad hedder du? Jeg hedder Robert Lars. Han fik den ikke. Jeg kom til. Jeg skal være sådan nødt til at det autosnapper. Det kommer til at gøre en fejl, men det gør ikke noget. Det er faktisk ret. Din mic. What? Min hvad for noget? Hvad? Min hvad for noget? Han skrev din mic i chatten. Lorte Larsen. Jeg flyver! Det er totalt min mening. Du var godt, hvordan de her udbrugte rejser. Nej. Jeg kom her. Jeg får Nico. Jeg får ingen kills, jeg kunne dø. Skal vi være venner over Steam, Nico? Skæm. Jeg fik en igennem. Nico, skal vi være venner over Sky? Jeg havde ikke set ham. Jeg havde bare set, der var en dernede, men jeg havde ikke set, det skyder bare. Smoke weed. Skriv lige dit navn, så. Jeg har også. Ja, det kan elektrik. Den kan teleport. Men har du ability? Har du ability og ultimate? Det har du nok, hvis du har. Jeg er død. Jeg prøver lige at kigge på Lego. Okay, ja, der er hack. Men det er ikke så tydeligt. Det er ikke så tydeligt igen. Det er faktisk tydeligt. Malte, hvor skal vi mødes henne? Malte, den kommer stadigvæk på YouTube. Den er mega sødt. Fuck dig. Nico faldt ned på jorden. Nu er det nok Nico Fis. Og så reporter du ham ikke. Fuck, hey Nico, du er klam. Det kom på YouTube, det her. Okay. Jeg tror, det er jo det for den her gang. I må meget gerne I må meget gerne smide et like, subscribe, eller hvad jeg nu vil kalde det. Så ses I bare i næste video. Ses.